Liv i forandring, eksistentiel fordybelse 2024. Vi er så mange, der oplever, at forandringer sker. Og vi er så mange, der også har et ønske om, at forandring vil ske. Men vi er også mange, som har en oplevelse af, at de nye veje ikke rigtig er dannet. Eller at de er dannet, men hvordan går vi dem? Hver især og sammen. Det her forløb er en invitation til at mødes 4 gange i København og være sammen ind i, hvad er det, der sker for den enkelte? Hvad er det, der bliver kaldt på? Hvad er der brug for? Hvad støtte er der brug for? Hvor ønsker du at gå hen? Hvad er det, du har, som virkelig gerne vil igennem? Og det kan være på alle niveauer. Det kan være, om det er at undervise i musik. Det kan være, om du ønsker at hjælpe mennesker med deres indre. Det kan være, at du ønsker at lave cykelstier i den by, du bor i. Der, hvor din vej går, det vil vi tage udgangspunkt i. Og vi vil bruge forskellige metoder. Nogle af de metoder, vi bruger, er meget meditative, og som også kalder på den essens, eller de kvaliteter, som du har i dig, som strømmer, når du virkelig er i din kreativitet og gør, hvad der er meningsfuldt og levende. Så kommer der tillid, og så kommer der styrke, og så kommer der glæde. Det vil vi virkelig støtte meditativt. Men vi vil også kigge på, hvordan vi skaber. Vi vil kigge lidt på, hvordan man skaber for eksempel en cykelsti. Det gør vi jo ofte ved at have en plan og komme fra noget, og så have en varighed, og så gå til noget andet, og så er cykelstien der. Og vi vil også kigge på at skabe på en anden måde, hvor vi mere lytter til den indre vej. Hvad er det, vi ønsker at skabe indenfra? Hvad er det, du ønsker at skabe inden fra dig? Hvad er det, du gerne vil varetage, men som du ikke har hele planen for endnu, og som du ikke har, fordi den ikke er dannet, den er ikke skabt. Så det er her, vi kan gå skridt for skridt. Så det kan kaldes den intuitive skabelsesmåde, hvor den anden med cykelstien jo kan kaldes den mere fysiske, eller kontrollerede skabelsesmetode. Vi vil også kigge på overgangen. Fænomenet overgangen, som antropologerne arbejder så meget med, men som også handler om, at vi alle sammen er i en initieringsfase. Og den initieringsfase, gang på gang, viser os, at der er noget, som vi må forlade. Der er noget, som forlader os. Der er noget, vi siger farvel til. Med sorg, med glæde, med tab, med overgivelse, hvad det nu er. Og så kommer der en fase, hvor vi er til stede, uden rigtig at vide, hvor vi skal hen, og vi kan heller ikke komme tilbage. Det er den fase, som mange oplever som vanskelig, og sådan godt vidende, at der er forvandling på gang. Og når det er sådan en livsforandrende transformationsfase, så vil vi have ændret os i den fase. Det er noget af det, vi også vil være sammen om. Hvordan det foregår, hvad der kan støtte os, hvad for nogle indre allierede, vi kan kalde ind, som for eksempel hjælper os, når vi skal sige farvel. Medfølelse med os selv, medfølelse med det, der skete, styrke for at kunne stå igennem. Og også, hvad for nogle kvaliteter det er vigtigt at have med, når vi er i den her overgangsfase, den liminale fase, hvor tingene er lidt på hovedet, og vi ikke rigtig kan finde os selv, fordi vi er under forandring i vores personlighedsstruktur. Og der kan det være en rigtig, rigtig stor hjælp at have stilheden og dybden og fordybelsen og freden med. Og så også kraften til at blive der, indtil det nye sker. Og når det nye så begynder at træde i kraft, så også glæden. Det er glæden, og også turde blive i det nye. Simpelthen turde blive der og ikke gå tilbage til det, du kender. Men blive der, og så stille og roligt, vedholdende, stabilt. Lad de nye skridt danne sig i det liv, som du nu er ved at skabe for dig selv, og måske din familie, dine omgivelser og for verden. Og vi vil også lytte til indre vejledning. Flere og flere mennesker har adgang nu til en egen indre vejledning, en egen indre intuition, som vejleder, hvem kan gøre det bedre end det, der kommer ind fra en selv. Og det vil vi støtte, og vi vil også lave fælles intuitive vejledninger for gruppen, eller for hvad vi nu finder på.
Så der er masser af muligheder. Det allervigtigste er, at vi tager udgangspunkt i dig og jer, der er der. Det, I har brug for, det, der bliver kaldt på, og så vil resten tage vare på sig selv. Det er et forløb, der løber fra marts og så til september her 2024 i København i Adelgade, hvor jeg har lokaler under himlens tag, højt oppe, 6. sal, meget stille, centralt. Så føl dig velkommen til at kontakte mig. Jeg hedder jo Naja Vita Nielsen, som du kan se på den her udsendelse, og du er så velkommen til en kontakt, om du vil deltage eller ej, uforpligtende eller forpligtende. Find en vej, ring eller skriv, kontakt mig. Hej.